Vi vil bevise regneregel nummer 1. Vi går ud, som vi siger, log a gange b er lig log a plus log b. Vi går ud fra vores log a gange b, og kan ved hjælp af vores regneregel herover omskrive det til, vi siger, log 10 op til log a gange 10 op til 1 log b. Ved hjælp af potensregnereglerne kan vi omskrive det her til log 10 op til 1 log a plus log b. Derefter bruger vi vores regneregel herover, som siger, at log 10 opløftet x er lig x. Derfor vil det bare blive til log a plus log b, som er det, vores regneregel heroppe siger, at log ab er lig log a plus log b.